Hej, Noah. Regeringen vil halvere størrelsen på den bankgaranti, det kræver at få sin partner til Danmark. Men det er for sent for Camilla Nygaards Jensen her, der nu må flytte til Sverige for at samle sin familie. Jeg vil bare gerne have, at vi bare kan være her sammen, uden at man skal være nervøs for, hvad den næste dag bringer. Velkommen til en kort TV-avis. Vil man gerne have sin udenlandske ægtefælle her til Danmark, så skal man stille med over 100.000 kroner i bankgaranti. Men det beløb vil regeringen nu halvere for at lette familiesammenføringen i Danmark. En situation, Camilla Nygaard Jensen her kender alt til. Hej, Noah. At kærlighed koster, lærte Camilla Nygaard Jensen for alvor for godt 2 år siden. Altså, jeg kunne ikke skaffe 100.000 plus. Altså, det var umuligt for mig at skaffe. Hun havde ikke råd til den bankgaranti, der skal stilles for, at hendes filippinske kæreste kan bo i Danmark. Man står højgravid og skal føde om 3 måneder, og så står man og siger farvel til faren til ens barn. Det er ikke særlig sjovt. Og det har haft store konsekvenser for familien. Noel så jeg først sin søn, da han var 11 måneder gammel. Som reglerne er nu, skal man kunne stille en økonomisk garanti på godt 100.000 kroner for at få sin ægtefælle til landet. Men den vil regeringen nu halvere. Det viser sig, at der er nogen, der kommer i klemme og ikke kan få familiesammenføring, når den er så høj, og derfor så har vi valgt at sætte ned. Bankgarantien er et slags økonomisk sikkerhedsnet for kommunerne. Beløbet er fastfrosset i 10 år, så skulle den udenlandske ægtefælle komme på kontanthjælp, så tager kommunerne af bankgarantien og udbetaler den som kontanthjælp i stedet. Derfor kritiserer flere partier i oppositionen nu regeringen for at lempe på udlændingepolitikken. Det synes vi er en dårlig idé, fordi vi risikerer altså, at der kommer folk til Danmark, som ikke kan forsørge sig selv. Det er jeg ikke enig i. Det handler om, både for familiesammenføring og for andre udlændingepolitiske sager, det er spørgsmål om, hvorvidt man samlet set sørger for, at der kommer få mennesker til landet. Det gør vi stadig, uanset at vi sænker denne her garantistillelse. Camilla Nygaard Jensen synes forslaget er en god idé. Det er helt klart et stort skridt i den rigtige retning. Men for familien kommer det for sent. De flytter nemlig i stedet til Sverige. Det kan ikke slå mig ud, at Danmark skal være sådan her. Og det er også derfor, jeg sidder her i dag og rykker til Sverige. Jeg skal nok finde en vej.